Det er altid en glæde at se, hvordan kursisterne vokser med det danske sprog. For mig som underviser, så er det sjovt, det er spændende, det er også fagligt udviklende at være ude på en virksomhed. Det kan være en anden form for tilrettelæggelse af undervisningen, fordi det skal gøres mere fleksibelt, og det skal gøres mere direkte i forhold til, hvad lige præcis de her ansatte har brug for. Det bedste ved at være underviser er helt klart, at jeg kan klæde mine kursister godt på sprogligt og kulturelt til mødet med det danske samfund, og jeg kan se progression, jeg kan se udvikling, jeg kan se de dygtiggøre sig, og det er en enorm tilfredsstillelse. Det er alle de søde mennesker, man møder, men også fagligt set også den måde, hvorpå man altid har behov for at tænke på individuelle forløb, altså at tilrettelægge planer for den enkelte kursist, som jo altid er forskellige udfordringer, det handler om, og det synes jeg er interessant, fordi på den måde er der aldrig noget, der gentager sig. På den måde er det altid en ny opgave med hver enkelt, vi skal hjælpe. Så det er fedt.